Nej, vi har i min gruppe læst bogen, der hedder København. Den er skrevet af Katrine Marie Guldager. Og dertil så vil vi så valgt at beskæftige os med novellen, der hedder Panika. Og jeg skal så snakke lidt om sådan det overordnede tema, der er i bogen. Og egentlig også især i den her novelle. Og vi har valgt at sige, at det er et tema, som man kan kalde relationernes sammenbrud, eller storbyens ubarmhjertighed og den individualisme, der ligesom hersker derudaf. Men vi kan starte med at kigge på omkring starten af novellen, hvor at ham er Karl, som er hovedpersonen, han har været på ferie med sin familie, og sidder i et fly på vej hjem mod København, og glæder sig ind til hverdagen. Han sidder nemlig og kigger ud på København, og kan virkelig bare mærke, at han har brug for lige at komme væk fra den her familie, som i bund og grund synes er rimelig anstrengende at være sammen med 24 timer i døgnet. Han kan meget godt lide at have sit eget, og egentlig byen bliver et symbol på, på den her hverdag, han har, hvor han er sig selv og et individ. Og individualisme. Ja. Men det der er med hans hverdag, det er, at den er meget præget af utroskab. Og det startede egentlig med, at han havde det lidt dårligt med det første gang, han var utro, og ville sige det, men så fik han det ikke gjort, og så blev det mere eller mindre bare en del af hans hverdag, som man ikke rigtig kunne undgå. Og hans kone Birgitte, hun har egentlig vidst det hele tiden. Der står blandt andet på side, hvad er det, 58. Birgitte havde hele tiden vidst, at Karl var en utro, men det var han ikke. De har sådan en ikke udtalt aftale om, at hun siger ikke noget til det, så længe hun styrer økonomien, og hun får lov til at købe nogle gaver til sig selv, selvom det måske ikke er det bedste for familiens økonomi. Og det viser egentlig, at der er en enormt stor individualisme i det her forhold. Altså det hele handler meget om materialistiske goder, om det så er sex eller dyre gaver. Det kan sådan set være ligegyldigt. Det viser egentlig bare, at de her relationer, de har til hinanden, de er brudt sammen. Og det viser sig egentlig også igennem en masse symboler igennem bogen. Det vil vi så komme ind over senere. Men hvor man blandt andet kan se det igennem børnene. Et andet symbol på, at hans relationer til ikke bare familien, men også andre mennesker, er, at efter han har snakket med sin lille datter, som så har lagt på, hvilket et eller andet sted er et symbol på, at at børnene netop godt ved, at det ikke går så godt i familien, så går han ud og er utro med en anden kvinde, som man i bund og grund finder ekstremt uinteressant. Og hende og kvinden finder også ham virkelig uinteressant. Og det viser netop, at de her relationer, som man har til andre mennesker, ud over en familie, er fuldkommen ødelagt. Og hvordan den her individualisme bare har overtaget ham og egentlig ødelagt hans forhold til andre mennesker. Og det er jo egentlig en kritik af det her storbysamfund, som man lever i. Også på den måde, som man ligesom sidder og kigger ned på byen til at starte med op på flyet. Det er inde i byen, som det handler om, hvor familien er mere noget, der ligger uden for byen. Eller på en ferie. Så det er ikke en del af hans sådan rigtige liv. Man kan også se det i for eksempel Nørreport, en af de andre noveller i bogen, hvor der er en kvinde, som der har en ekstremt høj ligegyldighed over for en dreng, der sidder og har det virkelig dårligt. Hun tænker, at han er hjemløs eller er på stoffer, og det er egentlig hans egen skyld, hvilket i realiteten overhovedet ikke er sandt. Så det er meget kritik af den individualisme, der er i storbyen, i forhold til, hvis det nu var et lokalt samfund, så ville folk jo reagere fuldkommen anderledes. Og man kan også se det på Karls bror, som har et meget tæt forhold til familien, hvor han egentlig holder rigtig meget sammen med dem for at holde sammen på familien, men lige så meget for os for at have nogle relationer til nogle andre mennesker, hvilket man også ser i en af de andre noveller, en bag i Tivoli hedder den, hvor at det går for en, at han har ikke rigtig andre end den her familie. Så det er lige så meget for sig selv, han også gør det. Men i bund og grund, bogen handler rigtig meget om individualisme og relationer til andre mennesker, som der bryder sammen i stort. Ja. Jeg vil komme ind i genretrækkene for Panika og Katrine Marie Guldager i bogen eller novellesamlingen København. Og det genretræk, jeg vil komme ind på, det er realismetræk, minimalismetræk og realismebrud. Hun bruger mange let genkendelige fysiske placeringer, som mange danskere kan relatere til, som
Altså ikke kun de her københavnere, eller os, som bor lige omkring København, som kommer på de her steder ofte, men også folk rundt omkring i Danmark let kan relatere til her i store byen, som f.eks. Tivoli, Nørreport, Istedgade og Strøget. Og det sjovt, den måde Istedgade bliver brugt på, det er lige efter, eller lige omkring, at de snakker om det her med utroskab. For Istedgade, det kan for mange betegnes som det her luderdistrikt, som også er en form for... Ja, det er jo utroskab, hvis man går til det, hvis man er i forhold, men også en eller anden form for synd, kan man sige. Og det hele, det er meget sådan udtalt, vi får direkte at vide, hvad der sker, og hvad der ikke sker. For eksempel i forhold til, hvordan han har det med sin utroskab. Først har han en slags skyldfølelse, men så går det bare hen og bliver en dårlig vane, som han bare har accepteret. Det er det, vi får at vide i hvert fald. De minimalistiske træk, fortællerteknikken, har ikke de store minimalistiske træk, i hvert fald en stor udbredthed af novellen. Hvad hedder det? Det er meget sådan der, ja, vi får de fleste ting at vide, og det er ikke sådan noget med, at vi skal læse meget mellem linjerne og sådan noget. Der er dog lidt. Minimalismen symboliserer de usynlige relationer mellem menneskerne. For eksempel, da datteren ringer til Carl, faren, hendes far, og hun lægger bræt på, da han fortæller, at hun skal vente på sin mor, og hun kan lave pandekager. Det kan vi måske sådan der gå ind og se lidt nærmere på, eller sådan noget, gå ind og fortolke lidt på. Et eller andet med, måske datteren måske godt ved forholdet mellem faren og moren ikke er så godt, hvilket gør, at familiens forhold ikke er så godt. Derefter går computersystemet ned, hvilket understreger på en eller anden måde, at det hele falder fra hinanden. Hvilket på en måde leder mig videre til det her realismebrud. For de bruger nedsmeltningen af computeren som et forhold, som en metafor til hans forhold til Birgitte, altså datterens mor og Karls kone. Og jeg citerer: "Sammenbruddet af computeren var så omfattende, at han ikke kunne tænke det igennem. Han prøvede at klare situationen skridt for skridt, før han vidste, at det var klokken 4, og så kunne han lige så godt gå." På en eller anden måde, at han prøvede, ligesom i teksten, der står der også, at han overvejede i starten at tage direkte hjem, efter han havde været utro, og sige det til Birgitte. Men nu var det blevet en vane, og så blev han bare ved med det, uden at sige det. Og store, ja, man kan sige, at store dele af novellen, det præger realisme indtil den her metafor, som er en mindre udtalt del af det, som vi måske skal tolke lidt mere på. Og det bliver så lagt mere over til læserens kunde til at læse mellem linjerne, og det her, det minimalistiske, der sker i den her tekst, eller den her novelle. God ferie. Okay, jeg vil så snakke videre på det, som Johan og Mikkel var inde på. Hvad fanden gør jeg videre her? Ja. Forløbet eller kompositionen, det er ligesom meget sjovt, fordi at vi har jo om den, der hedder novellen, der hedder Pandekager, og så er der en hel masse andre noveller, der også refererer til den her. For eksempel Sammenstød, der kan man godt blive lidt i tvivl om, det faktisk er den samme familie, det handler om. De er begge to kører i en grøn bil, og de har begge to børn, hvor den ene er en pige, som er meget som er meget sådan det opmærksomhedskrævende, og som kræver meget fra sine forældre. Og så samtidig med, at faren, han observerer de samme ting fra flyveren, både på vej hjem fra skiferien i Pandekager, og på vej hjem fra Sverige i Samsødet. Dertil så er der også en anden novelle, som er en bænke i Tivoli, hvor at, vi møder Heinz, og Heinz, det er så lillebroren til faren i Pandekager, og her ser vi, at han er meget ensom, og som Johan også sagde, at han ligesom bruger familien til ligesom at få nogle sociale relationer. Der bliver også refereret til den sidste novelle, som hedder Glaskugle, hvor det er, man siger, at hende her hende her kone, en pandekær, hun opfører som en glaskugle, en upåvirket glaskugle, som bare glider igennem det her forhold med en utro mand, hvor man derimod så er bardamen en smadret glaskugle, efter hun har været lukket inde på baren til alle mystiske omstændigheder. Til sidst så datteren bliver opfordret til at lave pandekager i slutningen af pandekager, og det minder meget om den novelle, som nu kan jeg faktisk ikke lige huske, hvad det er for en.
Er det Stengade måske, hvor det er, der er to piger, som kører rundt ind i en bus ind i København, og så ser de sådan en far og løber ud for at prøve at finde ham, men det kan de ikke, og så kører hun hjem, og så på vejen hjem er hun blevet helt oprevet over det her, og hun skal bare hjem og lave panik her for at slappe af. Og den, specielt den episode gør ligesom, at man kommer til at tænke, om det her, det er kronologisk opbygget, altså, eller ikke, vi kan jo tydeligt se, at der ikke er nogen kronologi i selve novellernes udvikling, men man får ligesom lyst til at tænke, om de ligesom hænger sammen, at det er de samme personer, som ligesom går igen. At først så moren kører galt i et sammenstød, og så faren, der ligesom her i panik her bliver utro, og så hvordan han så forlader dem til sidst i den med pigen i ungdomshuset, hvorefter hun så tager hjem til sin mor, der bor alene og laver panik her der, og her er hun ligesom blevet ældre. Eller om man måske mere bare skal se det som nogle familier, som ligesom alle sammen har de samme problemer og måske nogle samme fællestræk. Det er måske op til fortolkningen. Men i hvert fald, hvis man ser konkret på panik her, så begynder der allerede at være lidt et lille minimalistisk træk, hvor man ligesom ser, okay, som den første linje, der er kommet en revne i Karls ski, som Karl det er faren. Og det viser ligesom, at der kommer nogle problemer nu. Og så den her, den strækker sig over 3-4 dage, den her novelle. Og nu. Og ja, det var det jeg var inde for med den her mangel på sammenhæng, at det ligesom ikke direkte hænger sammen, men man skal selv tænke sig til det, og det er lige så meget et minimalistisk træk, at man selv må udfylde de her tomme pladser. En anden lavet minimalistisk træk, som meget som eller et en tematik, som er meget minimalistisk, det er ligesom den her ensomhed, som Johannes var inde på tidligere, meget individuel ensomhed, hvor det er, at man ligesom tilværelsen bliver på en måde ligegyldig. Og samtidig så er det meget svært at finde hovedproblematikken i novellerne. Altså den er der tydeligvis, den bliver beskrevet, men den bliver sat til sidestillet med mange andre ligegyldige problematikker, så den fader ligesom ud. For eksempel i Panik her, hvor hovedproblematikken jo nok tydeligvis er hans ægteskabsproblemer, men her kommer hans computer breakdown, altså ligesom til at spille en virkelig stor rolle i slutningen af novellen. Og det er også et meget typisk minimalistisk træk, at hovedproblematikken bliver ikke er tydelig. Og så generelt for hele bogen nogle iøjnefaldende citater, som ligesom viser det her, den her tematik med, at hun gerne vil vise, at forholdet mellem mennesker i en storby splittes. Og er der nogle forskellige her. En fra indbrud, så den slags plejer at ske til ældre mennesker, der ikke længere har nogen familie, tænker han. Og det er ligesom refererer til manden, som lå død, som døde i sin lejlighed, efter han ikke, der ikke var nogen, der er kommet til ham i 2 uger. Og her viser det altså, at der mangler nogle relationer mellem mennesker, og man hvis det havde været et lokalsamfund, som Johan også nævnte tidligere, så ville der være nogen, der reagerer, men fordi det er storbyen, så tænker man, at alle ligesom selv har familie, og det er ikke mit ansvar længere. Og det kommer også til udtryk i næste citat, hvor at, i samme sted, hvor hende og pigen lige på påkør, så står der, desuden ville den påkørte kvindes familie sikkert være der, så man går ligesom ud fra, at nogle andre har et ansvar. Og det er ligesom det, som Katrine Marie Guldager, hun sætter fokus på, og egentlig til at kritisere i den her København. Og så den sidste her, det er bardame, hvor det er, at hun ikke giver øl til en person. Og det nævner han så at spørge bardame, om det er meningen. Og her får han så et kontant og koldt svar, at det skal han egentlig ikke blande sig i. Og det her kunne måske også være grunden til, at det her sker. Altså at folk ligesom tager en kommentar fra andre mennesker som et angreb på dem selv. Og nu kan jeg se, at det her blev lidt længere end 3 minutter, det var lidt noget pis. Nå, men i hvert fald overordnet, Panik her passer ind med alle de andre noveller, man bliver i tvivl om de andre noveller er separate, eller andre familier, eller om det blot er den samme familie, der bliver beskrevet på flere forskellige måder. De minder i hvert fald meget mere, end der er mange fælles træk. Og det, sådan er det jo generelt med alle familierne, og alle problemstillingerne her, det er generelle problemstillinger, der kan ske i hvilken som helst familie eller for hvilke som helst personer. Yes.